sammen og velkommen til den her video. I dag der bliver videoen meget anderledes. I dag laver jeg en video, som ja, altså som jeg faktisk aldrig har lavet før, sådan en oplevelsesvideo eller sådan lidt sådan historie flashback, noget i den stil. Og i dag skal det handle om Justins fødsel. Altså jeg har gået sådan i lang tid og tænkt over, om jeg overhovedet skulle lave den her video. Men så har jeg så også tænkt på, at den her video kunne faktisk godt være meget hjælpsom til dem, som er gravide, altså førstegangsfødende, som skal have deres allerførste barn, og måske går rundt og tænker, kan vide, hvordan fødslen er. Og det skal også lige sige, selvom jeg deler min erfaring med jer nu, så er mange fødsler faktisk totalt forskellige. Så altså, det kan jo godt være, at din fødsel kommer til at være meget nemmere eller meget værre end min fødsel. Jeg tænkte bare, at det kunne være meget rart for andre mennesker. Ja, få lidt historie for andre. Sådan, ja, høre om andres fødsler og sådan nogle ting. Jeg kan huske, at da jeg var gravid med Justin, der... Altså, jeg vidste faktisk ikke rigtigt, hvad jeg skulle forvente, fordi at man havde jo hørt, at fødslen den... For nogen var rigtig, rigtig slem, og så hører man sådan nogle andre, hvor man bare tænker, wow, fordi at de så siger, at ej, vi kunne godt have taget 6 mere, eller sådan noget. Det sagde bare pop, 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 sådan en rigtig produktionsagtig, og så tænker jeg bare, what? Så igen, det er meget, meget forskellige fødsler. Så det er det, videoen skal handle om i dag. Så hvis du er interesseret i at høre min historie om fødslen, eller om Justins fødsel, så... er du meget velkommen til at blive hængende. Så lad os starte med at gå tilbage i tiden. Jeg tænker lidt, at vi tager dagen før Justins fødsel. Han blev født den 8. juli 2016. Så hvis vi går tilbage til den 7. juli 2016, der var jeg 39 uger henne og 2 dage. Så jeg var i 40. uge. Og den dag, der til middag, altså der ved 12-tiden, der begyndte jeg at få forvejer. Og det var sådan et, altså, der gik 8-9 minutter imellem de her vejer. Og i starten var det ikke særlig slemt. Det føles meget som sådan menstruationssmerter, som kommer sådan lige, som bare sådan et halv minut efter, altså hvert 8-9. minut. Og der lå jeg egentlig bare her på sofaen herhjemme og så lidt tv. Men jeg tænkte ikke så meget over det, fordi at jeg synes ikke, det var så slemt. For jeg havde faktisk spurgt min jordmor om hvordan vejer faktisk føles, og hun sagde, at jeg var ikke i tvivl, når jeg så fik vejer. Det var jeg faktisk der, fordi, men altså, det må have jo været meget sådan milde menstruationssmerte vejer-agtigt. Men ja, den dag, der skulle vi hjem til Alexanders farmor, altså min forlovedes farmor, fordi at vi havde aftalt, at vi kunne låne bilen i den uge, fordi at det var omkring der, jeg skulle føde. Så vi tog hjem til Alexanders farmor, og hele dagen, der havde jeg vejer med 8-9 minutters mellemrum. Og jeg sad der i toget på vej hjem til Alexanders farmor sammen med Alexander. Og det var, ja, det var ikke særlig sjovt. Man sad bare der og havde de her mavekramper hver 8-9 minut, og det stoppede bare ikke. Men så kom vi så hjem til min forlovedes farmor og var der, og vejerne fortsatte simpelthen hele den aften. Og så tog vi så hjem, og vi kørte så, fordi vi fik lov til at så låne bilen. Og der blev vejerne sådan virkelig, virkelig slemme, men det var stadig sådan mellem 8-9 minutters mellemrum. Men jeg tænkte, jeg må hellere ringe til hospitalet bare for en sikkerheds skyld, fordi altså, jeg var jo førstegangsfødende, og jeg vidste ikke rigtig, altså, hvornår man skulle reagere. Så jeg ringede til hospitalet, og de sagde, at altså, jeg snakkede med dem i omkring 5-6 minutters sådan varighed. Og de sagde, at det lød ikke som om, at det var sådan rigtig vejer, men bare sådan begyndelsen på at blive til vejer. Jeg tror, at de kaldte det for, hvad er det nu, det hedder? Latensfasen var det, er det, det hedder. Så det er den første fase, man sådan går igennem altså under en fødsel. Og så sagde jordmoren, som jeg havde snakket med i telefonen, hun sagde, at jeg bare skulle gå hjem og lægge mig og slappe af og have den her varme på. Og altså, nu er jeg bare ærlig, ikke? I det øjeblik, der tænkte jeg bare sådan, what the fuck? Jeg har det mega dårligt, det gør mega ondt, og hvorfor skal jeg hjem og lægge mig? Men altså, det er jo bare det. Altså, så gik jeg så hjem og lagde mig. Altså, da jeg ringede til hospitalet, der var klokken 7:30 deromkring.
Og vi kom hjem, og de der vejer, de fortsatte stadig med 8-9 minutters mellemrum. Og så skulle vi sove. Jeg tror, at klokken blev 1 deromkring. Og der havde jeg stadig de her vejer mellem 8-9 minutters mellemrum. Men så, altså tiden mellem klokken 1 og klokken 5:30-6, der begyndte der at gå sådan færre minutter mellem de her vejer her. Så helt til sidst, når klokken var 5:30-6 deromkring, der begyndte at komme sådan andet til tredje minut. Og det var sådan virkelig, virkelig slemt. Jeg husker, at vi ligger der i sengen, og vi prøver at sove, fordi at det har været en lang dag. Jeg følte faktisk, at altså, der går ikke så lang tid, før jeg føder. Så jeg tænkte også, at jeg bliver nødt til at få noget søvn, fordi at hvis jeg ikke sover og ikke har energi til den her fødsel, så bliver det bare endnu værre bagefter og sådan nogle ting. Så jeg prøvede virkelig at sove, men det kunne jeg simpelthen ikke. Altså, det var virkelig, virkelig forfærdeligt, og hver gang jeg fik de her vejer, der kan jeg bare huske, at jeg pressede min arm mod væggen, fordi vores seng ligger op ad en væg. Altså, det var virkelig, virkelig slemt. Men Alexander, han var rigtig, rigtig god til at berolige mig, men når de der vejer, de var der, så var der altså ikke noget, der hjalp. Så der klokken 6 deromkring, der beslutter Alexander sig for, at nu ringer vi altså til hospitalet, fordi jeg ligger der hver andet minut og nærmest skriger, fordi det gør så ondt. Så Alexander, han ringer til hospitalet, og de spørger så, hvor langt jeg er henne. Og jeg ligger bare der. Fuck mand, det kan jeg ikke huske. Jeg kan 39 plus, jeg tror jeg kommer til at sige plus 2 eller sådan noget. Men på det tidspunkt, så var jeg faktisk plus 3, men altså, jeg havde jo været vågen hele dagen og hele natten, så jeg havde overhovedet ikke den her tidsfornemmelse-agtig. Så ja, og så spørger de så, om jeg kan mærke liv. Altså, jeg kan slet ikke tænke. Altså, de her timer, hvor jeg begyndte at få vejer, og så til der, jeg kunne slet ikke, jeg tænkte slet ikke på baby. Altså, jeg sagde bare, det ved jeg ikke. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan mærke ham. Så det fortæller Alexander så, og så siger de så, at vi skal bare komme. Så vi tager så hen på hospitalet, og vi tager bilen. Så sidder vi så inde i bilen, og vi skal køre op til Hillerød, fordi det er Nordsjællands Hospital, jeg skal føde på. Og så, jeg tror, vi har været på hospitalet en gang før, så vi ved jo slet ikke sådan helt 100%, hvilken vej vi skal køre. Plus at jeg sidder der i bilen og råber og har ondt, og ja, og Alexander, han skal jo koncentrere sig om at køre sådan ting. Og så finder vi så GPS'en frem, og så sidder jeg med den, og jeg sidder der og skal finde vej, men du ved, jeg har det bare mega dårligt og sådan noget. Det var forfærdeligt. Men så kommer vi så frem, så vi kommer på hospitalet klokken 6:30, og der bliver jeg så tjekket ind, og de giver mig sådan et armbånd på, sådan så de ved, hvem jeg er. Så kommer den første jommer ind og lige mærker mig, og så er jeg så, jeg tror, jeg var 4 eller 5 cm åben, det kan jeg ikke huske. Men det var ret meget, sagde hun. Så hun sagde, at det var rigtig godt, at vi kom ind der. Det var i hvert fald på tide. Og så puttede de sådan et bælte rundt om min mave. Det var for, at de kunne holde øje med babys hjerterytme. Og så når klokken bliver 7:30, så spørger jordmoren mig så, om jeg vil have det her, der hedder kliks. Eller sådan, jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hedder, men sådan et middel. Sådan en afføringsmiddel, eller sådan noget, hvor det er sådan noget væske, det var sådan en lille flaske med sådan noget gennemsigtig væske, som de så, jeg ved godt, det lyder sådan lidt mærkeligt, men så sprøjter de der op i ens bagdel, og så efter 5 minutter, så skal man så på toilettet, og så kommer alt afføring ud. Og grunden til, at det er en god ting, det er, at under fødslen, når baby skal komme ud, så er der mindre chance eller risiko for, at der også kommer afføring ud. Så jeg tænkte, ja, det vil jeg jo gerne have, fordi det er jo ikke så lækkert. Kunne jeg forestille mig, at der også kom afføring ud, mens der også var baby og så videre. Så det takkede jeg ja til, men det er noget, man selv bestemmer. Så ja, efter de der 5 minutter, så skal jeg jo på toilettet, og altså at sidde der med vejer, sådan hver andet til tredje minut, og sidde og, hvad hedder det, lave bum-bum nede i toilettet, altså det er tortur. Jeg kan ikke engang beskrive den følelse. Det er forfærdeligt. Men så var det så overstået, så nu var jeg fri for afføring og sådan noget. Så gik jeg ind og lagde mig på sengen igen. Klokken 8, så diskuterer vi lidt om jeg gerne vil have noget smertelindrende under fødslen. Og der siger jeg så, at jeg har hørt om det her, der hedder lattergas. Og det kunne jeg godt tænke mig. Så ja, så det er så det, jeg får sådan senere hen under fødslen. Den tid mellem, altså da vi kom
på hospitalet, til presseværende, til baby kommer ud. Jeg kan ikke beskrive det. Der hvor jeg bare lå i sengen og havde de her V'er hver andet minut, der varede et minut per V, eller hvad det hedder, det gjorde simpelthen så ondt. Og så kan jeg huske, at lige pludselig så skulle Alexander jo gå, fordi at vi havde jo parkeret bilen uden for hospitalet, hvor man skulle stille p-skiven. Der var jo gået over de 3 timer, tror jeg. Jeg kan ikke huske, hvor mange timer der man må holde der. Men han skulle så ned og parkere et andet sted. Ellers så skulle han bare rykke p-skiven, det kan jeg ikke huske. Og jeg kan bare huske det der øjeblik, hvor han skulle gå, og det var forfærdeligt, fordi jeg ligger der og har det så mega dårligt. Men han kommer selvfølgelig tilbage, og lige pludselig så kan de se, at Justins hjerte banker rigtig, rigtig hurtigt. Altså hurtigere end det faktisk små, så de giver mig sådan noget salt, eller sådan, de stikker mig her, og så giver mig noget saltvand eller noget, jeg ved ikke rigtigt, men det var mega koldt, man kunne bare mærke det sådan løb sådan inde i armen. Og det skulle hjælpe til, at babys hjerte skulle slå mindre hurtigt, åbenbart, det ved jeg ikke rigtigt, det forstod jeg ikke rigtig helt. Men så lige pludselig så hører vi en kvinde skrige. Vi kan høre en kvinde skrige på et andet rum på hospitalet. Og jeg tænker bare, fuck mand, er det mig lige om lidt? Sådan, og de her V'er, det bliver jo bare værre og værre. Og hvad hedder det? Og jeg får så lattergas for at lindre den her smerte. Og jeg føler bare overhovedet ikke, det gør noget som helst, det her lattergas. Og jeg havde fået at vide, at jeg ville føle mig sådan lidt beruset, sådan lidt fuldagtig, når jeg fik det her lattergas. Og altså virkelig, jeg følte mig virkelig, som om jeg havde drukket sådan en flaske vin, inden jeg kom på hospitalet. Altså. Så havde hun tændt vandhanen, og så spurgte jeg sådan, om det blæste udenfor, og sådan, altså virkelig underlige ting. Og alle de her tanker, der bare sådan løb gennem mit hoved, jeg kan huske, jeg tænkte på, når man bliver gravid, så er der ikke andet at gøre. Altså, der er bare én udvej, og det er døden. Altså, og det lyder virkelig forfærdeligt. Jeg har jo også tænkt, altså alle kvinder kan jo føde nærmest. Altså, vi er jo skabt til at føde. Altså, vi er jo skabt til at få et andet menneske ud af vores vagina, altså. Derfor så tænker jeg, har jo altid tænkt op til fødslen, at den ikke ville være så slem. Fordi at hvis de kvinder kan gøre det, så kan jeg sagtens gøre det. Og jeg fik faktisk at vide, da jeg kom der på hospitalet, at islændingen skulle være rigtig gode til at føde. Altså jeg er halv islænding, så hun sagde jo så, at jeg altså ikke ville få noget problem, vel? Nå, men så bliver klokken så 20 minutter i 9. Der er det værste af det værste. Smerten er så slem, at jeg ikke kan beskrive den. Og det er virkelig ikke for at skræmme jer væk, men jeg troede ærligt talt, at jeg skulle dø. Det er det eneste, jeg kan sige om det faktisk. Det gjorde rigtig, rigtig ondt. Så klokken 20 minutter i 9, der spørger jeg så, eller jeg spørger faktisk ikke, jeg beder faktisk, jeg tigger den anden jordmor, som kommer ind. Fordi at jeg havde 2 jordemødre den dag, fordi den ene fik fri, så kommer der så en anden ind. Og jeg tigger så om, altså jeg vil rigtig, rigtig gerne have noget andet smertelindrende, fordi at jeg føler ikke, at den her lattergas, den virker. Og jeg kan bare huske, at jeg ligger der og siger, please, please, bare giv mig et eller andet, bare giv mig et eller andet. Men jordemoren, hun vil rigtig gerne give mig noget, men hun forklarer så, at selvom de ville give mig den her epidural blokade, så ville den ikke kunne nå at virke, inden jeg allerede havde født. Plus, at den ikke ville have så stor en effekt, fordi jeg først fik den nu. Så det var jo bare, altså det gjorde det jo slet ikke bedre. Kort tid efter, når klokken bliver sådan 9:30, så får jeg den her følelse af, at jeg bare skal på toilettet. Altså den følelse, hvor man bare bliver nødt til at presse, fordi at der er noget, man har inde i sin tarm, som bare skal ud. Og den følelse fik jeg, og jeg sagde til jordmoren, jeg bliver nødt til at presse, men hun sagde til mig, at det måtte jeg ikke, fordi at hvis jeg pressede, når jeg ikke havde en V, så ville det være mere sandsynligt, at jeg ville briste, altså
at min vagina ville sådan sprække, og ej, puha, og det ville jeg jo selvfølgelig ikke have, vel? Så jeg prøvede jo selvfølgelig at høre efter og sådan nogle ting, men der var bare nogle tidspunkter, hvor jeg slet ikke kunne, og jeg blev nødt til at presse, selvom jeg ikke havde en V. Og så sagde jordmoren så også, at altså nogle gange, så sagde hun også, at okay, så presse jeg alt det, jeg kunne. Så det var der, hvor presse, hvor presseværene begyndte at træde til, og det var der klokken 9:30. Og så kan jeg huske, hun sagde til mig, at jeg skulle holde min ben, altså jeg skulle holde på min knæ, og så sådan lidt rejse mig op og presse på samme tid. Altså mit hoved skulle sådan den vej, ikke? Og det var bare det hårdeste, altså det var, jeg kunne slet ikke forestille mig, hvordan det kunne være en mulighed, fordi at man skulle have den smerte i hele kroppen, plus at man skulle holde på sin knæ, det. Men det var det, man skulle. Og så på et tidspunkt, så tager jeg fat i den her jordmor, som er inde ved os. Og jeg tager bare fat i hende og siger, jeg kan ikke mere, og det gør så ondt. Og vær sød og hjælp mig. Men det er jo klart, altså, hun gør jo alt, hvad hun kan for at hjælpe en. Og sådan. Altså, det er jo faktisk ret sørgeligt, fordi man ligger jo bare der, og man kan faktisk ikke gøre noget andet end at vente på, at barnet bliver født, jo, altså det, og det, jeg føler mig lidt åndssvag, når jeg sidder her, og så taler om det, og sådan fortæller det, fordi, at, så hører man jo mange sige, ej, kom nu over det, det er jo bare en fødsel, altså, det er jo bare noget, alle kvinder kan gøre, altså, det er ikke for at være sådan mega negativ eller noget, men det er jo egentlig bare det, jeg føler, at, altså, jeg synes, det var mega hårdt, og jeg ved ikke, om jeg kan gøre det igen, men når jeg tænker over det, så, ja, så tror jeg, ja, det ved jeg sgu ikke. Ja, så de pressevæger, de fortsætter jeg så i mega lang tid, eller i sådan en times tid endnu, og jeg kan huske, at jeg får jo det her lattergas, selvom jeg ikke føler rigtigt, det virker, men det får jeg så. Så lige pludselig, altså, jeg kan ikke rigtig huske det, vel? Men så får jeg så at vide af Alexander, at jeg lige pludselig var væk og sådan noget. Og så var det sådan, når, hvornår var jeg det? Men altså, og så siger han Hulda, og kalder på jordmoren, og så kommer jordmoren hen til mig og siger sådan Hulda, sådan. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvad hun spørger om, men jeg kan huske, hun siger, kan du sige hej? Og så spørger hun mig om noget andet. Og bare det der med, at jeg skulle sige hej, jeg skulle virkelig koncentrere mig sådan hej, altså det var virkelig underligt, men det varede kun i en kort periode, det var bare sådan noget, der var der i nogle sekunder, så det var overhovedet ikke noget, der var slemt. Så bliver klokken så omkring 10:40, og der kommer en anden jordmor ind, så det er nummer 3 jordmor, men der er nummer 2 og nummer 3 jordmor så sammen inde med mig. Og det er så der, hvor de gør klar til, at baby kommer ud. Ja, så kommer de her to jordmødre så og holder på mig på mine ben. Og jeg prøver selvfølgelig at presse, og jeg tager mig virkelig sammen for at presse og presse og presse, fordi nu gider jeg virkelig ikke mere. Jeg vil bare gerne have baby ud. Og så er det slut. Og jeg kan bare huske, jeg presser og presser og presser. Glemmer næsten at trække vejret. Og lige pludselig så siger jordmor nummer 3, Hulda, åbne øjnene, kig, kig, kig. Og så åbner jeg øjnene, og så ser jeg, at Justin kom ud, sådan virkelig underligt. Og så lægger de ham så her på mit bryst, og så tænker man bare, har du været inde i min mave? Sådan, det er virkelig underligt. Ej, det er virkelig underligt. Altså, det er slet ikke til at beskrive sådan rigtigt. Man skal virkelig opleve det, før man virkelig kan sætte sig ind i det, tror jeg. Og så ligger jeg så der med Justin, og det underlige er, at når baby er ude, så er du done. Altså, smerten er gone. Altså, du er færdig. Der er ikke mere smerte eller noget som helst. Og det er bare sådan mega sådan tak. Altså, sådan virkelig, det er bare dejligt. Man ligger der med baby, og man har ikke ondt. Det eneste, der er ved det, det er, at man har de her eftervejer bagefter. Men det er noget, der kommer sådan enten hver femte eller hver tiende minut. Jeg kan faktisk ikke huske det. Men det er slet ikke lige så slemt som presseværende. For mig i hvert fald. Så det var jo mega, mega dejligt, at man endelig efter så lang tid kan ligge og slappe af. Det var det bedste
Det var ærligt talt det bedste. Det ubehagelige var så, at Justin havde jo stadig navlestreng på. Og den skulle jo klippes af, og det fik Alexander jo lov til at gøre. Men navlestrengen var jo stadig attached til min moderkage. Og sådan hver gang de bevægede Justin, eller sådan hæv i den her navlestreng, der kunne jeg bare mærke det sådan op i mig, sådan, som om min tarme var ved at falde ud. Altså det var sådan virkelig, virkelig ubehageligt. Den blev så klippet over, og de fik, altså så var det så tid til at føde moderkagen. Det lyder bare mega underligt. Så den kommer så ud. Jeg så den faktisk aldrig. Jeg så aldrig min egen moderkage. Men det er heller ikke noget, jeg sådan er interesseret i at se. Så det er egentlig okay. Men ja, så var den ud af verden. Og ja, det var faktisk det. Og så efter Justin var kommet ud, og min moderkage var blevet født, så skulle min, så skulle min vagina tjekkes for brister og så videre. Og de sagde, at jeg havde fået en anden grads bristning, tror jeg det hedder. Jeg ved ikke rigtigt, men det var i hvert fald en anden grads. Og det skulle ikke være så slemt. Jordmoren sagde i hvert fald, at det ikke var så slemt. Det var næsten ingenting. Så jeg skulle bare syes lidt. Det gjorde lidt ondt, men ikke særlig meget. Altså det gjorde kun ondt, da hun skulle sprøjte de der, hvad hedder det, sådan noget bedøvelsesmiddel, der hvor hun skulle sy. Det var det eneste, der gjorde ondt. Men mens hun sad og syede, det var helt fint. Det var cool, da jeg kunne slet ikke mærke noget. Så ja, jeg blev syet, og så gik jeg lige på toilettet, fordi at jordmoren sagde, at efter man er blevet syet og har født, så kan det godt svige rigtig, rigtig meget. Men sjovt nok, så sved det overhovedet ikke. Der var ingenting at kunne tisse, som om der overhovedet ikke var sket noget. Altså, det var mega fedt. Og så bagefter, så bløder man rigtig, rigtig meget, efter man har født. Så jeg fik sådan en kæmpe ble på. Det endte med, at jeg blødte i omkring 8 uger. Det er omkring sådan to måneder deromkring. Og det var rigtig, rigtig meget blod, der kom ud. Og så kommer vi jo så på barselsgangen, og jeg kan, altså, min krop er færdig. Mit hår er mega ulet, som om at jeg bare har rodet i sengen sådan i flere timer. Det har jeg jo faktisk også. Ja, og min negle var sådan, jeg havde sådan okay lange negle, men efter fødslen, der var de bare sådan helt smadret og båret. Nogle var knækket og sådan, fordi jeg bare havde holdt fast i den her seng, fordi bare sådan holdt fast, bare sådan skræd og ej, puha. Jordmoren tog billeder af os, og de kom ind med flag og morgenmad, fordi det var morgenen, og vi havde ikke spist noget. Og de kom ind med sådan saftevand og vand, og altså, man følte sig rigtig velkommen. Og det var Nordsjællands Hospital. Og så bagefter, så kom vi så ind på barselsgangen, hvor vi fik vores eget rum med to senge og en babyseng. Og så havde de sådan skrevet på tavlen. Jeg tror, de havde skrevet tillykke Alexander og Hulda Marie, tror jeg, der så. Jeg kan ikke lige huske det. Men det var mega sødt og ret hyggeligt at være der. Og min krop, jeg kunne næsten ikke bevæge min krop. Jeg kunne næsten ikke gå, lige meget hvad jeg gjorde, bortset for at ligge ned. Det gjorde bare ondt. Altså, vi var jo helt smadret, så det var dejligt at komme på barselsgangen, og så kunne man slappe af, og det var rigtig dejligt. Det var, ja, det var godt nok noget af en oplevelse. Ja, og til sidst, så kom en helt fjerde jordmor ind, som vi aldrig havde set før. Og hun kom så ind og snakkede om fødslen med os, og hvordan vi synes det havde gået. Eller jeg tror faktisk, hun kom dagen efter fødslen, fordi der var vi mere sådan parate, eller sådan mere veludvilede, tror jeg. Og der snakkede vi så om fødslen og sådan nogle ting, og jeg fortalte hende, hvor ondt det gjorde. Og jeg fortalte hende også, at jeg faktisk troede, at det var min død. Altså, jeg faktisk ikke ville leve efter den her oplevelse. Og det var rigtig rart at snakke med hende, fordi hun sagde til mig, at nogle kvinder, de har jo en fødsel ligesom din, Hulda. Altså ligesom min. At det kan godt være, at V'erne kommer sådan, altså jeg havde jo V'er hele tiden til sidst, jeg havde ingen pauser. Det var bare smerte hele tiden. Og det sagde hun, at det havde nogle kvinder, og det kan godt være, at fødslen var hurtigere, men smerten er bare mega, mega, mega slem, fordi man ikke får nogen pauser heller. Og så fortalte hun mig, at andre kvinder,
de kan have pauser mellem V'erne. De kan, nogen falder i søvn, nogen kan være på sådan en, sådan en bold, sådan med, hvad hedder det, sådan en gymnastikbold, tingeling, og altså og bare høre det, hun fortalte mig, hvordan andre kvinder kunne føde og have V'er, det kunne jeg slet ikke forestille mig, fordi at falde i søvn under fødslen, det, nej, det kunne jeg slet ikke forestille mig. Så der blev jeg også lidt bekræftet i, at jeg ikke var sådan bangebuks, eller sådan svagpisser, eller hvad man siger, fordi at jeg faktisk havde ret til, at jeg synes, at det gjorde ondt, så ja. Ej, det var rart at have den der samtale med hende, synes jeg faktisk. Men ja, det var faktisk min fødsel, og hvordan det gik med Justin. Og man kan sige, at det kunne jo have været værre. Det kunne jo være sådan, at, at jeg havde bristet mig mega meget, og jeg bare skulle syes rigtig, rigtig meget. Det kunne også godt være, at der var noget galt med baby, eller han havde navlestreng rundt om halsen og sådan nogle ting. Så generelt set, så gik min fødsel for, altså, det gik jo mega godt. Det var bare smerten, der var. Men hvis I har andre spørgsmål til mig omkring opholdet på barselsgangen, eller graviditeten, eller noget den stil, så er I meget velkommen til at skrive privat til mig på YouTube eller Facebook. Eller I kan også skrive ned i kommentaren, så svarer jeg jeres gerne på alle jeres spørgsmål og kommentarer. Så dem er jeg så nået til slutningen af videoen. Tusind tak, fordi I vil høre min historie. Ja, jeg håber ikke, at hvis du sidder og er gravid nu, at du bliver sådan skræmt, fordi at det er virkelig ikke mine intentioner, fordi at, ja, det håber jeg ikke, men jeg kan selvfølgelig godt forstå, hvis du bliver lidt, altså det, fødslen er bare noget, der skal overstås, men selvfølgelig også nydes, men det er også bare lidt svært at nyde det, når man har så mange smerter. Men ja, tusind tak, fordi I så med den her video, og I er meget velkommen til at følge mig ind på Instagram og Facebook, som er Dairyflavor. Og så er I også meget velkommen til at besøge min blog, som er dairyflavor.dk. Og der vil der blive lagt anmeldelser ud, unboxings og opskrifter og sådan andre hyggevideoer, som den her. Så er I også meget velkommen til at abonnere her på min kanal her på YouTube. Så vil jeg blive mega glad. Og så er der faktisk ikke andet at sige, end at vi ses i min næste video. Hej hej!